Hej alle sammen. Jeg skal til at trække en vinder af den her uges adventskonkurrence, og for at være sikker på, at der ikke er nogen snyderier, så trækker jeg den op af en dåse. En af min mors dåser. Nej, men der er en masse sedler hernede i med alle navnene på af dem, der har deltaget. Og nu skal jeg så trække en op af. Og konkurrencen, det er om 2 billetter til Trailer Park Festival. Men det er kun én vinder, som vinder begge 2, så kan man tage en med. Så ja. Og vinderen er Joachim Bøgedal Jensen. Voilà. Tillykke med det. Og husk at se med i morgen, eller på søndag, hvor der kommer en ny konkurrence, som I også kan være med i. Hej hej.